inden den her video begynder, så lad være med at skip noget af videoen, for der kommer til at være rigtig mange ledetråde på, hvem som tyven er. Det kommer til at være ord, som jeg bare siger sådan lige pludselig, så husk det. Velkommen til en fucking ny video. Er du sindssyg? Okay, som I ved, så i går, så lagde jeg et opslag op, hvor man kunne blive medlem af kanalen, og så vil jeg expose tyven, som tog min knallert. Men ved du hvad? Vi tager det helt fra om af nu. I kommer til at få nogle ledetråde. Og den, som kommer til at vende, eller den første, som kommer til at tage screenprint, for han, den tyven, han har været med i en video, hvor jeg har lavet før. Og i den video har jeg været sammen med min kæreste. Okay? Og ham, som sender en screenprint til mig på Instagram, hvem han eller hun tror, tyven er, kommer til at vende en del af min gammel skjold, de blå, som jeg har. Så der er tre videoer. Der er tre videoer, og der er kun i en af de videoer, hvor man kan se tyven. Okay? Den første video, det er den her. Sådan hedder gammel kvinder spiller politi, slår med pind. Okay? Den anden video, det er den her, som hedder køber nye krosser til kæresten, gravid politimanden vil stoppe os. Den hedder noget sådan. Og den sidste, det er, skal jeg lige se her, den burde være her et eller andet sted. Hvor er du henne, mand? Hvor er du henne? Hvorfor kan jeg ikke finde dig? Der. Den, som hedder den vildeste scooterdag, ulovligheder. I nogle af de tre videoer, så er knallertyven der. Og det, jeg kan sige til jer, det er, at han ikke så lang. Han er ret lav. Og den fjerde ting, det er, at han har ikke helt den bedste tøjstil. Så husk, i en af de videoer, så er knallertyven der. Og personen, som sender et billede af en rigtig person til mig på Instagram, en screenprint fra den video af, hvem de tror det er, kommer til at vende min gammel bagskjold, som har været på min PGU. Den blå. Så husk det. Det her, det er som mit gammel skjold. I ved selv, hvor meget historie, der har været bagom det her skjold her. Det er så det, I kan vinde. Som I kan se her, det er godt som nyt. Der er ikke nogen friser overhovedet. Den har stadigvæk en af de fedeste farver nogensinde. Så det her, det er det, vinderen kommer til at vinde. Ham, som sender det rigtige billede af knallertyven. Og som jeg sagde, det er en af de tre videoer. Er du sindssygt, så det her skjold, det ser så godt ud. Jeg kigger lige på nogle af de her billeder, når min hot, den var komplet. Er du sindssygt, altså se lige, hvor fræk den så ud. Jeg er så sur over, at jeg ikke kan finde resten af skjoldene. Det gør mig så sur, det er som om, at der er nogen, der har lavet indbrud i min garage. Men jeg ved virkelig ikke, hvor de er. Og jeg kan sige til jer, at den der udstødning, jeg havde på, den der Genetic Reverse, det er den flotteste udstødning, der nogensinde er blevet lavet. Og ved du hvad, selvom den er billigere end Yasuni R, så lyder den meget bedre end Yasuni R. Det er helt vildt. Altså prøv lige at se, hvor sindssyg den så ud, når den var komplet. Og så prøv lige at se på det her billede her. Prøv lige at tjekke alle de her detaljer. Altså ikke fordi det var min, men jeg synes virkelig, at det var den flotteste hot nogensinde. Altså prøv lige at kigge. Det er helt sindssygt. Åh, for helvede! Der er mange, som undrer os. Hvad kommer jeg til at lave med min hot? Og ved I hvad? Jeg har ikke nogen anelse. Jeg har virkelig, virkelig ikke nogen anelse. Der er så mange, som siger til mig, lad være med at sælge den. Der er så meget historie bag om den, og jeg ved ikke hvad. Men alt den arbejde, som kommer til at tage mig, det er helt vildt. Det er noget andet, hvis jeg havde speedline lige ved siden af mig, eller hvis jeg selv var speedline,
så ville jeg have kun fikset den. Men det er svært, når jeg ikke selv er speedline. Så det, jeg tænkte på, det var måske at bytte med nogen af jer. Men jeg ved ikke selv, hvis I har nogen. Jeg ved ikke engang selv, hvis I har nogen. Men jeg ved ikke, hvilken knallert I måske har. Jeg har ikke nogen aning. Så skriv lige ned i kommentarfeltet, hvis du er seriøs. Kun hvis du er seriøs. Hvis du har noget vildt at bytte med. Og det skal være noget. Det skal være noget, som ikke er i stykker. Hvor alting fungerer. Er du sindssyg? Jeg så en stjerneskud. Er du sindssyg, mand? Altså, jeg ryger ikke eller noget. Er du sindssyg? Der kommer meget røg ud. Skal vi prøve at lave en røgring? Vent. Kan vi se det? Det, jeg helst vil bytte med, det vil være rigtig, rigtig, rigtig perfekt, hvis der er nogen, som har sådan en her jok. Jamen her jok, det er lige meget, hvilken års model det er. Nummer 2, det er en Yamaha jok er. Det spiller heller ikke den helt største rolle, hvilken års model det er. Men det vil være et kæmpe stort plus, hvis de er tunet på en god måde. Eller hvis de nu ikke er så tunet, at de i det mindste har skiftet krumtap til en krumtap, som kan holde til stærke cylinder, som er 70cc. Det er den største plus, hvis de har fået skiftet krumtap. Og nummer 3, det er Yamaha Aerox. Selvfølgelig, det skal jo ikke være den allernyeste. Jeg tror, den allernyeste her i Sverige, den koster ca. 35.000. Selvfølgelig, det skal jo ikke være sådan en der. Men det spiller heller ikke den helt største rolle, hvilken årsmodel den skal være. Og den største plus ved dem alle sammen, det vil være, at de skal have skiftet krumtap til noget, som kan tage noget stærk cylinder. For selvfølgelig, den skal jo tunes. Vi kan ikke have en helt standard på kanalen. Selvfølgelig. Altså, hvis man skal have en helt standard, så skal det være på grund af, at man bare skal køre, ja, en lang tur på vejen, hvor man ikke bare kan køre på cykelbaner, hvis I ved, hvad jeg mener. Men hvis det er noget, som jeg skal have på kanalen, så skal det være noget vildt. Det behøver selvfølgelig ikke være, at den skal være utrolig tunet. Den kan også være standard. Den kan også være standard, men i det mindste, at den bare har fået skiftet krumtap til en krumtap, som kan holde. Hvorfor kommer en reklame der og en reklame der? Begge mennesker, er du sindssyg, mand? Men ja, den skal bare have skiftet en krumtap, som kan holde til et stærkt cylinder. I kan sikkert godt huske, at jeg skiftede den her, hvad hedder det nu, den her kobling fra Naraku. Og mange af jer, I havde ret. Altså, det her mærke, det er virkelig, virkelig noget af det værste. Det, altså, jeg tror virkelig, at altså, det er det billigste tuningsmærke af alt. Så hvis I nogensinde kommer til at mangle nogle reservedeler fra jeres PGO eller andre knaller, der lad være med at købe noget for Naraku. Okay, faktisk, variatoren, den fungerer bedre. Jeg fik bedre topspart. Jeg fik bedre topfart med Naraku-variator end Melossi. Men det kan også være på grund af, at min Melossi-variator, den er jo brugt utrolig, utrolig, utrolig meget. Men hvis I nogensinde får chancen for at købe Naraku-kobling, lad være med at gøre det. I kommer til at ære jer. Altså, det var virkelig noget af det værste. Jeg mistede så meget topfart. Altså, den ville ikke engang komme op på baghjul. Lige nu, så har jeg normal, standard, altså, er du sindssyg? Jeg begynder at glemme hurtigt. Jeg har standard kobling i fra PGO, og så har jeg blå trimfjeder i. Og det er så meget bedre end det her. Den her, den har røde trimfjeder, og det skulle være de stærkeste. Men tro mig, det er virkelig noget. Det er det dårligste, den dårligste kobling, jeg nogensinde har haft i hele mit liv. Hør her. Lad være med at skip videoen, for der er rigtig, rigtig mange ledetråde. Hver eneste mærkelige ting, jeg gør, der er en ledetråd over det. Tro mig. Så hvis du er ny her på kanalen, så husk, subscribe, like den her video, for det her, det bliver bare vildere og vildere og vildere.
Tro mig, jeg har 2 stykker af de her. Så det er lige meget om den her brænder. Er du sindssyg? Men ja, husk, subscribe og like denne video, og så ses vi i næste afsnit. Vi ses, mand.